Så har vi Emilie Sandberg-Lund her på Spotlight Donna i MB2-stjernet. Hvad dato er det i dag? Det ved jeg faktisk ikke. Jo, det er den 18. Den 18. april. Ja, jeg er ret sikker. Jo, fuck, jeg er god. Den 18. april. Ja. Det her, det er forsøg nummer 1 på at blive B-rytter og B-pony. De kunne være så konge. Så nu er de på vej mod etteren. Kom så, hold galoppen. Donna, løft benene. Go. Kom nu, mand. Fuck, jeg ryster helt. Godt, Donna, mand. Godt, Donna. Ikke. Mille. Seriøst, hvorfor skal den røre de bumme, mand? Det lader mig fucking nervøs. Emilie, slap af hen til den store. Ikke kom nu. 2 tilbage. Emilie, slap af. Rolig. Hold overblik. Tag den på 5, tag den på 5. Ja! Nu skal jeg svimmer roligt. Fuck, den var sød, mand. Ja, helt vildt. Hun skulle have taget den på 5 der til sidst. Det skulle hun godt nok. Hej igen. Så har vi Emilie Sandberg-Lund nummer 2 i MP2-stjernen. Som nummer 2 har vi start Emilie Sandberg-Lund. 0 fejl. Siden 53,04. Det passer også til udstyret. Ja, det passer godt til udstyret. Er på den høje højde forskælder. Gå Mille. Og Camilla. Det er sådan publikum her. Gå publikum. Så skal den rulles. Yes. Filmet af The Champ igen.